Vem är du? Det ved du godt. Jeg er så heldig. Ja, jeg vet. Tak. Velkommen, Gustav. Gustav flytter ned til os. Er vi så hans familie nu? Det har vi da hele tiden været. Han hatar mig. Ja, selvfølgelig hader han dig. Du er hans far. Du må bare finde dig i. Det här är Amanda. Det är min styvmor. Vilken är din älsklingsfärg? Jag har inte riktigt så mycket kompisar. Det er jeg heller ikke. Kære Anne, tillykke. Vem var den första du hade sex med? Spørger du alle om det? Vad är du mest rädd för? At det hele forsvinder. I visse tilfælde er børn og unge. Hvad fanden er det, du har gang i? Der er ikke nogen af os, der skal sige noget til Peter. Skott mig. Jeg er nødt til at indberette det her. Han gjorde det ikke med vilje. Vi är en familj, Gustav. Och i en familj så måste man kunna lita på varandra. Och kan vi inte det så kan vi inte ha dig boende här. Du tror, jeg er et monster. Vad som händer? Du skal lade mig være. Papa! Du skal ikke. Papa! Nogle gange er det, der sker, og det, der ikke må ske, det samme.